Jeg vil først og fremmest sige, at det var fantastisk at se, hvordan den sidste video klarede sig. Og ikke mindst, bare se hvor enige vi var om mange ting. Når det kommer til stykket, udefra virker vi måske meget forskellige, men når vi kommer frem til én ting eller et bestemt emne, jamen så virker vi meget ens. Og det var lige meget om I talte om en gameplay-kanal, en commentary-kanal eller en trending-kanal, alle var mere eller mindre enige om, at YouTube skal ændre sig, eller YouTube har nogle problemer i det hele taget. Så når vi endelig er enige om et emne, eller enige om et bestemt, jamen så har vi et skide godt sammenhold. Så hvad forhindrer, vi har et bedre dansk sammenhold? Jo, der er små communities, men det er mere alliancer, der er på kryds og tværs, imellem de såkaldte store kanaler. Men jeg har desværre en tilbøjelse til at se, når vi så endelig får samlet nogle kanaler, eller en lille community, jamen så er vi allerede deroppe, hvor det handler om 10 eller 20.000 subscribers. Fordi selve fansene får samlet forskellige YouTubere sammen, fordi så ser den ene YouTuber en anden YouTuber, som ser en tredje YouTuber, og så bliver de lige pludselig venner, som så får skabt en anden form for community, hvor det er sådan lidt spredt i det ud af det hele, men de har en tilbøjelse til lige at skrive en kommentar eller et eller andet. For eksempel Dice's kanal. Så nej, der er ikke rigtig flere kanaler, som sådan er samlet. Der er splay, men dem snakker vi ikke om. Hvis vi kan få et godt community, eller i hvert fald komme tættere på hinanden, så kan vi måske løse problemet med, at der så mange, der bare hopper på vognen. Det kan være simpelt som det er. De måske bare ikke kan se en anden løsning. Så derfor bliver det en såkaldt trending-kanal. Men lad os lige vende det til siden for en tid. I sidste video snakkede jeg om problemer med YouTube-typer, og hvorfor dansk YouTube nogle gange ser så tørt ud i det hele taget. Men i dag vil jeg mere fokusere på, hvorfor vi ikke snakker bedre sammen. Og jeg må ærligt talt sige selv, jeg er ikke særlig god til at snakke sammen med andre YouTubere. Især ikke, når det går godt. Det er også derfor, jeg vil tage mine egne erfaringer med, og forhåbentlig kan vi komme tættere med problemet. Et typisk problem, jeg personligt kan relatere til, det er, når jeg får mange subs, eller får en anden form for viewboost. Så tænker man mere på sit eget indhold, og mindre på at snakke sammen med andre YouTubere. Det virker måske som en selvfølge, men hvis du ikke får snakket sammen, når det går godt, så bliver det svært at få hjælp, når det går dårligt. For så går det typisk godt for de andre. Og så har de heller ikke tid til dig. Selvfølgelig har man et par YouTube-venner, som ender med at have ved at lave noget af det samme indhold, eller bare lave noget, som begge YouTubere synes, der er sjovt. Ja, nu skal jeg. I så fald, vi skal gøre en forskel, må vi begynde at se imellem fingrene, i hvad det indgår i subs-antal. Selvfølgelig skal YouTuberen lave noget det samme, som du gør, men det er også mere bare at hjælpe hinanden overall, og på den måde komme tættere på hinanden. Et godt eksempel på det ville være, hvis Kylling i Makral Gaming laver Roblox-videoer, ville det være relevant for ham at finde en anden YouTuber, som laver Roblox-videoer med nogenlunde samme erfaring. Okay. Og lige på den streg har jeg en lille taktik, fordi hvis du skal finde en YouTuber, som har nogenlunde samme erfaring, som du selv har, så kan det være en god idé at bruge din subsantal som din erfaring på YouTube. Så enten tager du 0, eller så tilføjer du 0 til dit antal af subscribers. Og på den måde synes jeg selv, at jeg får et bedre overblik over, hvor jeg ligger på YouTube. Men tværtimod, subscribers betyder ikke noget. Men det betyder heller ikke, at du skal gå hen til Gexby Gaming og spørge om at hjælpe dig. For du får nok ikke et svar tilbage. Det er bare så, vi har noget at starte fra. Så vi har lige fundet ud af, hvis du laver gameplay-videoer, så er det relevant for dig at finde en anden, der også laver gameplay-videoer. Du vil nok hurtigt komme med den tanke om, jamen der er masser af gameplay-kanaler, det vil være nemt at finde en. Men stadigvæk, der er masser af måder på at lave gameplay på. Og det er også derfor, jeg tror, der er mange, der drukner i den tanke om, det er så nemt. Fordi det er ikke så simpelt, som de lige tror, det er. Det var ikke så godt. Vi er inde i... Derimod, det bedste eksempel, jeg ser på dansk YouTube ved et godt community er 3x rød, som fik sat et rigtig godt Minecraft community op med nogle få regler. Jeg ved godt, det er langt fra første gang, jeg set et Minecraft community, men alligevel, det fungerede rigtig godt for ham, og derfor skal han have en hånd. Men det er skide svært at have et community lige for tiden, så det er ikke så underligt, det er svært at samle lidt. Fordi der er så meget drama imellem, hvad er en god YouTuber, og hvad er en dårlig YouTuber. Og derfor skændes folk på kryds og tværs, og det er synd, fordi vi er så enige om mange ting. Og det bliver ødelagt på, der er nogle få på YouTube, der ikke kan tage sig sammen. En sikker måde på at skabe et lille community, det er at skrive til nogle YouTuber, der er lidt mindre end en selv, og så skrive god video eller et eller andet. På den måde skaber du hurtigt kontakt, fordi han tænker, wow, han synes, jeg laver gode videoer. Så find en YouTuber, som laver nogenlunde samme videoer. Find en YouTuber, som tager YouTube lige så seriøst, som du selv gør. Men husk nu også, skriv til andre YouTubere. Det værste, du kan få, det er et nej. Og ikke mindst, find en YouTuber, som du personligt selv godt kan lide. Og på den måde skaber vi måske det største community i verden, men
vi kommer tættere på hinanden eller får en ny ven på YouTube. Og det er ikke værd at tage med. Men jeg vil rigtig gerne høre jeres teori om det her, om jeg er fuldstændig forkert på den, eller om mere eller mindre enig om, hvad jeg siger. Eller i hvert fald, så kan vi få en god debat ud af det, og så kan vi måske sådan forsamle os til måske lige community. De er ved at snakke mere sammen osv. Og jo mere vi snakker sammen, større chance er der for, at vi hænger ved. Og så kan vi allerede her begynde at starte vores lille community og bygge os op af. Hvis du kunne lide den her video, så kan du godt tabe like, subscribe, og du får dit helt eget, du får din helt egen negleklipper, fordi det er så fandens vigtigt at få klippet dine negle der. Fordi det er kun piger, der har lang negl. Og jer, så må I have en fantastisk dag. Hej hej. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Ha ha.